Mit navn det er Mads Thomsager, og jeg er marketingkoordinator i Nellemann Leasing. I dag der skal vi annoncere en nyhed, som jeg har glædet mig ekstremt meget til at præsentere. Jeg har lavet en aftale med direktøren i Aston Martin Copenhagen og Nellemann Leasing, Per Skov. Vi skal flytte, og Per han vil fortælle os meget mere om visionerne bag det her projekt. Per, inden vi sådan lige skal rundt og fortælle lidt om den her ret vilde nyhed, så kunne jeg godt lige tænke mig, at du startede med at introducere, hvor er det, vi står lige nu? Lige nu står vi ude i Nellemanns nye domicil. Domicilet skal rumme Nellemann Leasing og Aston Martin, og eftermarkedet for Aston Martin og Nellemann Leasings biler. Og vi er så endt i Taastrup. Hvorfor er vi det? Det, der var vigtigst for os, det skulle være tilgængelighed. Både hvis vi taler om ind til København, og samtidig med kommer vi også til at ligge markant tættere på Jylland. Og det er, som vi kan se, et kæmpe projekt, der er i fuld gang. Per, jeg synes, at vi i dag skal gå lidt rundt og tage et kig på, hvad der sker. Vi starter heroppe på første salen, og her har vi placeret en bil. Det er en Aston Martin. Har det noget at gøre med, hvad det er, der skal ske heroppe? Der er nok en årsag til, at der står en Aston Martin her i dag. Hele første salen vil jo være vores luksusbiler og Aston Martin på første salen. Sidst jeg var herude, første gang vi så den her bygning, der var der ingenting lavet ved den. Og det kan jeg så se, at nu er der kommet en helt ekstra etage på herovre. Ja. Hvad skal der være her? Udover at have vores luksusbiler heroppe, så får vi faktisk bygget et meget stort eventrum, som folk kan leje sig ind, hvis de ønsker at holde bestyrelsesmøde eller en præsentation og sådan ting. Man kan booke det. Samtidig med skal det selvfølgelig også være kantine for medarbejderne. Virkelig et lækkert rum. Og Per, herovre der har vi et kæmpe hul i væggen. Ja. Hvad sker der? Og det har faktisk været rigtig vigtigt for os. Man kan se ind på vores værksted. Vi siger, det er også lidt en del af vores showroom. Vi vil gerne give kunden den oplevelse, at når vi reparerer deres biler, jamen, så kan de følge med. Der vil være 3 lifte, og så vil der være den 4-søjlede lift. Derudover har vi bestilt glasporte. Vi kommer til at have Aston Martin, autoriseret værksted her, men vi kommer også til at servicere Nellemann Leasings biler. Og så har vi endnu et kæmpe hul i væggen. Ja, for at vi er meget stolte af det værksted, vi laver. Og det er et mødelokale, hvor man igen kan sætte sig ind, sidde og arbejde lidt, mens at bilen bliver repareret. Og det er fedt, hvis du kan få de der trekanter med. Per, så er der jo så stålplader på gulvet og trekanter på væggen. Hvorfor er der det? Vi fjerner hele facaden, både i overetagen og i underetagen, så det bliver et stort hul, hvor vi kommer til at bygge et stort glasvindfang uden på bygningen, for at give den her lyse oplevelse ved at komme herind. Og det første, man møder, Per, når man går ind i vores nye hus, det er jo receptionen. Det er den, der er lige her. Hvordan er den bygget op, og hvad er tankerne bag? Den bliver bygget op af træpaneler, så det igen kommer til at give den her meget, meget lækre oplevelse at komme ind i huset og blive budt velkommen. Alt det, vi går og ser her nede på stueetagen, det er Nellemann Leasing? Det er Nellemann Leasing. Ja. Der er kontor i midten, og er det så biler rundt, eller hvordan kommer det til sådan helt lavpraktisk? Hele tanken med den her opbygning er, at vi kunne godt tænke os, at det skal være en oplevelse at komme og besøge os. Så det vil være, at man skal gå en tur i vores hus og opleve bilerne. Og er det første bil, der skal fikses, eller hvad sker der her? Ja. Den er meget fed, synes jeg. Bilerne fra Aston Martin er jo en meget, meget lav bil, og måden vi får bilerne op på første sal er via en rampe. Så vi har taget simpelthen den laveste Aston, som er blevet produceret, og der har vi faktisk bygget en skabelon af den, så vi simpelthen kan køre op ad rampen og se om, hvor er det, vi vil møde nogle udfordringer, så vi kan bygge selve rampen om. Jeg synes lige, vi skal have Schackspar. Schackspar, selvfølgelig Schackspar. Ja. Og så kommer vi rundt til venstre for receptionen, Per, hvor vi har endnu et kæmpe kig ud til værkstedet. Inden vi når til det, hvad sker der herinde? Det vi laver herinde, det er faktisk Schackspar. Schack
Nellemann, som mange kender. Så der kommer vi til at lave en meget lækkert bar. Og ellers, hvis vi går ud og kigger lidt lige nu, så er det jo lidt af en forandring, som ejendommen kommer til at gennemgå. Herudefra vil vi faktisk beklæde hele facaden i nogle specielt perforerede stålprofiler, hvor vi kommer til at sætte lys ind bagved, så der kommer til at give den her meget lækre stemning, når man kommer, hvis solen er gået ned. Per, tak for turen. Er der noget her til sidst, du gerne lige vil sige? Jeg vil selvfølgelig gerne sige, at vi glæder os til at byde velkommen til alle gæsterne, som vil komme og besøge os her hos Nellemann Leasing og Aston Martin.